Hej, jeg hedder Jesper Sørensen, og jeg er ansat i Autos Vestergaard Rehabiler, og jeg er ansat til at specialindrette de her biler. Jeg synes selv, jeg har verdens bedste job. Her har vi muligheden for at kan indrette biler efter kundens ønske. De kunder, vi har, er nogen, som har nogle specielle behov. Hos os kan man komme med alle former for ønsker. Så vil vi forsøge at løse opgaven. Det mener vi selv, vi kan faktisk hver gang, fordi at vi er en hel flok GeoGeoløs, som er ansat i det her firma. Jeg tror ikke endnu, vi ikke har kunnet løse den her opgave, og vedkommende kan få en kran i bilen og få læsset sit køretøj ind ved egen hjælp, eller at man som bruger har behov for at kan køre bilen selv, selvom man har et handicap. Hos os der føler vi ikke, at vi bygger biler til handicappede. Vi bygger biler til mennesker, som gerne vil have en bil at køre i, ligesom alle andre. Det er for os en glæde at kan få det til at lykkes i fællesskab med kunden. Vi har 7 afdelinger i dag af Autos Vestergaard, fordelt på Fyn og i trekantsområdet, og det er vi meget stolte af. Der, hvor vi er blevet komplette nu i huset, det er, at vi selv bygger vores biler, og har samlet et hold der, som har 20 års erfaring inden for det der også. Så med andre ord vil det sige hele 3 ting under et tag. Vi sælger bilen, vi bygger bilen, og vi servicerer den særlige indretning hen ad vejen også. Jeg hedder Dorte Falkenberg og er ergoterapeut. Det vil sige, at jeg i firmaet er med til at lave afprøvninger, når folk kommer ind og skal have en ny handicapbil, hvor der skal være noget specialindretning. Det kan være et sæde, det kan være en lift. Det kan være noget aggregater, der gør det lettere for dem at køre bilen. Jeg kan så lave en rapport til de forskellige kommuner, der kommer ind med deres borgere, og give dem et samlet overblik over, hvad der vil kræves i den her bil til, at de kan køre den. Vi har også erhvervsfolk, der kommer ind, som har rygskader eller nedsat bevægelse generelt, og som skal bruge specialsæder, der skal monteres og afprøves og indstilles. Og der har vi en speciel afdeling, hvor vi gør det. Vi går ind og laver en afprøvning med folk med nedsat funktion. Hvor meget kraft har de i hænder og ben, og hvor god er deres reaktionsevne i forhold til, om de har brug for kørekortspåtegninger. Hvis det er en kunde, som sidder i kørestol, så fjerner vi det her sæde, og så kører de ind med sin kørestol, og så kan de ikke bruge pedalerne. Så går vi ind og bruger håndbetjeningen, hvor man så kan måle henholdsvis, hvis man skal bremse, hvor meget kraft de har, og hvis man giver gas, hvor meget kraft man har. Og hvis bilen så ikke har den samme bremsekraft, så kan vi simpelthen indstille bilen efterfølgende, og hvor meget skal det lettes på en eventuel fremtidig bil. Det er med glæde, når jeg går hjem fra arbejde hver dag og har afleveret og har bygget en bil, som der er nogen, der sætter pris på og virkelig har et behov for.